Her har vi Brian. Han opfører sig ikke særlig godt. Her har vi Christian og Ole. De opfører sig pænt. Får de noget ud af at opføre sig pænt? Nej. Lærer han noget ved at opføre sig dårligt? Nej. Forstyrrer Brian hele klassen? Ja. Lad os prøve at se dette scenarie igen, men med dingseskalaen. Del. Hvor har I været dygtige, drenge? Kage!